jeg ved bare, at der kommer noget på fucking hjørnet. Det er ligesom Slender, det her. Det er ligesom Slender. Det sagde du ikke. Det sagde du ikke, det der. Du er så grim. Fuck, du er grim. Ja! Ja! Åh, oh, du var så tæt på. Oh my god. Fuck, du var tæt på.